Hej YouTube, det er mig og Christian her. Vi har tænkt os at lave en lille starterpack åbning for jer, så... Og det kommer til at blive, vi kommer til at lave pack openings på Xbox One og PlayStation 3, FIFA 15. Og der kommer også nogle Rangers og giveaways, både på begge konsoller også. Ja. Vi har lige startet den her Kanal. PlayStation konto op, men vi har en Ekstra sådan kanal, ekstra bruger. ja, og vi har samtidig vi har et forholdsvis godt hold på Xbox, så der kan vi allerede starte en lille wager med en spiller eller to. Selvfølgelig hvis I har noget at komme med selv. Yes, vi tager gerne imod kommentarer på, hvordan vi skal åbne pakker næste gang, så bare skriv i kommentarer. Og vi kommer til at få facecam med på et senere tidspunkt, men vi starter fra bunden af, og det bliver sådan her. Yes, lad os starte. Første pack. Nå, det er sikkert godt. Close Coke. Pille! Nu kan du bare ikke få Legends her. Jeg tror begge to, både Niklas og jeg, vi tænker, vi starter på et spansk hold. Så Ja, alt spansk. og Klose kan vi også altid bruge. Ja, Klose. Gennem Rare Gold og sådan, og så den spansk. Alt spansk. Og Rare Gold, ja. Så Kviksand også. Ja. Det er på... Ja. Det var jeg ikke. Der er skam lidt forskel på både Xbox og PlayStation. Ja, det finder jeg også ud af i starten. Okay, kom så Messi. Giv os noget. Eller pack. Vi kigger væk. Og vi fik Rakitic. Okay, det er godt. Det er en god start. Det er en god start. For satan. Og Gabi, han er også rigtig god. Det er faktisk meget godt i den her. Vas. Ja, det Daniel Vas. det er faktisk en okay start. Det er en god pakke. Forkert. Jeg kommer til at tage den forkert. Han ikke lige gad reagere, men fuck it. Nu har vi en ekstra spiller. Og en målmand. Altid godt. Og en CDM, der spiller i russisk fodbold. Wow. Woo! Nå, Christian, kan vi få lidt op med den næste? Bortset fra det der en Xbox controller. Okay. Ja, vi går ud af rummet. Yes. Det er selvfølgelig ikke sikkert, I tror os, men vi smækker døren. Nej, det gør vi ikke. En smule. Bare lige, så det kan vi også. I kan høre, vi åbner døren i hvert fald. Ja. Kom nu bare. Så, er vi klar? Messi! Nej. Vi har noget ung talent her. Jo. Selvfølgelig kan gå for noget. Witzel. Ja, fedt nok. Og har vi noget spansk fodbold? Ja, der er en der. Venstre midt. Og... Quicksand resten. Det- Det er... Ja. Alle kan lave fejl. Alle kan lave fejl. Alle kan lave fejl. Især mig. Bare lige sådan. Så ved I. Okay. Næste pack. Vi kigger væk. Vi tager trøjen op over hovedet. Er vi klar? Ja. Yes. Og vi... Jeg kan se igennem min, tror Så holder vi frem det. Walker. Walker. Fedt. Jeg synes ikke. Det var så ikke min vilje. Det var sådan. Jeg synes, Walker. jeg så Nu er det en. 96. Fuck. god pris. En god målmand. Og Asamoah. Søgende. Kan ikke gøre noget? Den der. Den ting. Og en spansk målmand. Fedt. Det går meget godt. Ja, fedt nok. Okay. Så. Vi laver en lidt decent pack her. Vi laver en twig pack. Det er præcis. Nu kan det. Vi laver en twig pack. Gomez. Søgner. Ferdinand. Dempsey. Fedt. Twig packen slår aldrig fejl. Og 2 sølvspillere. Jeg synes, vi har meget engelsk fodbold. Vi kan ikke spille, det kan ikke bruges. Bare Kviksand resten.
Det er jo meget engelsk fodbold. Ja. Det kunne vi prøve. Okay. En anden gang. Nu kommer der... Nu bliver resten bare normal packs, og... Det, nu kommer der nose pack. Vi kunne også tage den der promo go upgrade. Og bagefter... ved I hvad? Vi tager en promo gul upgrade. Pin nose pack. Bare for spillernes skyld. Og den skippede vi, og det var en lort. Nogen fra den spanske... Nej. Jo, Jo. Vesterberg. Oj. Fedt. Dem er der faktisk ikke så mange gode af. 3.000 coins. Woo. Nå. Din tur. Det betalte sig i hvert fald ikke. Okay. Jeg tror du havde det. Nej, det har du Ja, det er på en anden bror. Ja. Så er det guldpaks. Hazard on the front, Hazard on the back. Eller er det kun på Xbox? Det er lige meget. Lige meget. Det fungerer. Oj. Gemmer. Og så kontrakt. Nu begynder vi sådan rigtig. Ja, og kontrakt og træning. Og fitness og sådan. Ja. Men ikke trøje. Colombias trøje. Nej, fuck det. Det kommer man på. Og dribling. Nej, bare kvikser resten. Vil have nye trøjer. Ja. Det er også en del af de der... Ja, ja. Sådan for de Bare... ved, ikke? Ja. Det er en del af de der opgaver der fra starten. Kvikser resten. Vi skal også nye bold. Det er opgaverne. Så får du en Nej, så får man gratis bakke. Ja, det er rigtigt. ny aktiv bold. Wow. Og så kvikser... Hvad laver du? Det er også en opgave. Og så endnu en nosepack. Jeg vil godt lave lidt mærkelig pack-åbning for jer. Men I kan ikke se det. Nej. Men hvis I kunne, så havde jeg helt klart lavet en del. En fra en spanske. Fedt. Kunne du forestille dig det? Lige mig laver sådan en dick pack. Det er ret klamt. Og det er da din controller. Ja, det er ret klamt. Så havde vi brændt den. Nej, så er jeg kun ude med Thomas'. Ham der sølvspillerne, han ikke også fra Stansk. Jo, men det er den anden liga. Er det? Ja, det giver det. Hvad sagde jeg? Ja. Jeg sagde det jo til ham. Skriv i kommentarerne. Jeg sagde det til ham. 81 hjulet. Jeg sagde det til ham. Skriv det i kommentarerne. Jeg sagde det til ham. Nej. Så. Du får endnu en god pack op, ikke? 2 pack. Kom så Howard. TH. Tim Howard. Kom så Timothy. Show us what you can do. Nej, han er amerikaner. Kom on, man. Ja, Vi fik Howard en Howard-pakke. Og Adriano fra Barcelona. Og 1000 coins. Det er en fed pakke. Vi fik Howard en Howard-pakke. Det... det... Der var lidt over den pack her. Der var lidt overvand. Det var en lille troldpack. 2 packs fungerer. Yes, det skal prøves, når der kommer en Messi-pack. Så skal vi ikke se resten. Jeg er ikke så langt mig. Shut the fuck. Okay, nu kommer et 2-pack med Howard. Han må stadig være kontra. Nej, det gider jeg ikke. Vi tager med Messi. Og hvis det er fordi du ikke får Messi, så er det fordi du ikke har magiske tal som mig. Mine de er magiske på både packs og på folk til at besvime. Han er også okay, han er fucking fysisk. Slap af en fysik, mand. Og han er også spansk. Det er endnu bedre. Det er ikke sådan, ligesom Roadshow og KSI, de bare får Messi i pakker og sådan noget. Eftersom det er Hazard, så tager vi 2-packen igen. Kom så 2-pack, vi regner møder. Du skal ikke lægge pres på min 2. Kæft. Bare kæft. En spansk liga. Og fitness. Hold fitness, altid godt. Ja, se.
Og en lang skytte, det er også godt. Fedt nok. Til spiller med god pace. Så nu er vi fra Finland. Jeg snakker dansk. Nå. Flabber på internettet. Okay. En pakke mere hver. Yes. Og den her vil jeg skip. Det er okay, det er okay. Det er en, og det holder alle tre. Det gør det bare endnu værre. Det var en hollandsk pack, det her. De eneste gode hollændere lige nu. Det er Robben. Blend, Robben og Van Persie. Snyder. Snyder. Dansk Liga! Nej, det var ikke dansk. Jo, det er. Den hedder Alka Superliga nu. Gør den det? Ja. Fuck ved jeg følger ikke med i dansk fodbold. Jeg følger kun med i Den fodbold. sidste pack. Bliver den skibet eller bliver den set? Den bliver halvt set, halvt skibet. Den bliver En rare. long. Har faktisk okay. Og en change fra angriber til centralfront. Det er også godt. Brug på et tidspunkt, jo. Ja, måske. Nå, men så er vi vel heller ikke med at sige her. Tak. Tusind tak fordi I så med YouTube. Abonner, subscribe, alt. Gør I hvad I vil. Kommenter med please subscribe, så vi kan få lidt mere gang i denne kanal. Og så må jeg også gerne få folk til at subscribe den her. Vi går selvfølgelig efter at få noget support, så der bliver endnu flere pack opens. Og jo flere pack opens der bliver, jo flere spillere når vi er op med at få. Vi laver også senere en pack open med rene premium sølvpakker, eftersom der er mange... Vi solgte en til 12.000. Vi solgte en sølvspiller til 12.000. På Xbox, og på Xbox der er tingene billigere end de er på Playstation. Så han vil nok gå for 18.000. Ja. Så der er mange gode unge talenter. Så hvis I får en premium sølvspiller, så lige prøv at se på, hvad han er værd først. Nå, vi ses YouTube.